Fuldstændig flydende valutakurssystem er, når Nationalbanken slet ikke påvirker kursfastsættelsen, så det er udbud og efterspørgsel fra den private sektor og erhvervslivet, som bestemmer kursen, og det giver store. Delvis flydende kurssystem er det mest anvendte kurssystem. Både Storbritannien, USA, Eurolandene og Japan bruger det her system. Nationalbanken griber af og til ind i kursdannelsen. Fastkurssystem, det er når Nationalbanken garanterer en fast vekselkurs, og det ser vi blandt andet i Danmark og på Færøerne. Delvis fast valutakurssystem er, når Nationalbanken styrer inden for visse fastsatte kursgrænser. De har delvis fast kurssystem, som er den mest anvendte. Man bruger det i USA, Storbritannien, Eurolandene og Japan. Og vi kan se det ved, at Nationalbanken griber ind af og til i kursdannelsen. Og dermed de indgår i ERM2-aftalen, hvor euroen helst skal koste 7,46 kroner, og der må ikke være mere end 2,25% udsving fra de 7,46 kroner. EU stiller følgende krav for at deltage i EU-samarbejdet. At deltage i ERM2-aftalen i mindst 2 år, lav inflation, lav rente, undgå for stort underskud på det offentlige budget, som højst må udgøre 3% af BNP, undgå for stor offentlig gæld, som højst må udgøre 60% af BNP. Fordele og ulemper ved at deltage i EU-samarbejdet. Fordele. Euroen og danske kroner er stabile, og det er nemt at sammenligne priserne i Danmark og udlandet. Danmark får indflydelse på euroen, hvilket ikke skaber så mange problemer. God valuta, hvis euroen bliver international. Ulemper. Vi mister vores valutapolitik, og vi kan ikke føre vores egen pengepolitik længere. Og vi kan kun føre begrænset finanspolitik, og vi kan ikke selv bestemme vores samfundsøkonomiske mål.